da op. Kan den holde lige selv spanden, ikke? For jeg skal lige slippe den, for jeg skal dreje. Hold det roligt, ikke? Hæber den lige der. Prøv at dreje min under. Nå. Sådan, hvor er du så dygtig. Ja, du er så dygtig. Det var flot. Hov, pas på hovedet. Vi drejer lidt igen. Pas på. Ellers siger det duk. Ken, du skal ikke komme herover til mig. Du skal blive siddende derovre. På plads. Ja, du er godt ved det. Ken, kan du høre, hvad jeg siger?